Mit navn er Bjarne Christensen. Jeg er lærer og naturvejleder her i Fredericia Kommune. Men i det her tilfælde, der er jeg repræsentant for affald og genbrug i Fredericia Kommune. Jeg har en case, som jeg rigtig gerne vil have jer med til at løse for affald og genbrug. Og det, som man kan se her på bordet, så går det ud på, at temaet har noget med mobiltelefoner at gøre. Vores tanker har været, at alle husstandene her i Fredericia, ja faktisk i hele landet, ligger der rigtig mange mobiltelefoner i skuffen. Og dem kunne vi godt tænke os at få fingrene i. I den forbindelse har vi tre cases, som vi rigtig gerne vil have hjælp til at løse. Punkt 1, der er en indsamlingsmarkedsføringsdel, som går ud på, hvordan får vi lavet en eller anden form for kampagne, der kan lokke voksne unge mennesker til at aflevere deres mobiltelefoner til os. 2, det er, hvem vil aftage mobiltelefoner? For en ting er, når vi nu har rigtig, rigtig mange mobiltelefoner, hvordan kan vi så få afsat mobiltelefoner? Dem, der virker, og dem, der ikke virker. Punkt 3, det er den tekniske del af det. Når man har afleveret sin mobiltelefon, hvordan kan man så, som den, der har afleveret mobiltelefonen, sikre sig, at der ikke er sms, beskeder eller billeder, der kommer ud på Google eller andre steder, som kunne være ikke så rart at få billeder og sms-beskeder ud. Så de tre punkter kunne vi rigtig godt tænke os at få bearbejdet og løst. Og god fornøjelse med det. Vi glæder os sindssygt meget til at se præsentationen.